Okay, i dag, der har vi lavet, hvad har vi lavet? Jo, vi har lavet fremlæggelsen færdig, eller det som vi skal øve os på. Og så har Bundehandler lavet PowerPoint. Jeg har lavet PowerPoint, og den er faktisk færdig. Næsten færdig. Den er næsten færdig. Og så er vi begyndt på planchen, og i morgen, der ved jeg ikke helt, hvad vi skal, men jeg skal prøve at få fat i sådan et nummer til interview-ting, så ja. Vi er ikke færdige. Vi er jo også begyndt på planchen i dag. Ja. Det har jeg sgu lige sagt. Nej, du har ikke. Jeg har sgu da. Okay, i dag, der har vi, jeg har lavet interview med Thomas fra HH Biler, som der ligger i Buskov. Og jeg har lavet titlen færdig. Yes. Og den er helt færdig nu. Vi skal bare have den i den der avis, eller hvad det er. Og så har vi, vi mangler faktisk kun at lave vores, vores video, vores projekt, som er vores projekt, vores video. Ja. Og så mangler vi at lave vores planche færdig. Så er vi faktisk færdige. Det sidder lidt dårligt. Og det gør vi så i morgen hedder det. Okay, i dag der har vi sat prikken over i'et på de sidste ting. Ja. Og så har vi lavet vores planche færdig. Planche færdig, ja. Og så skal vi hjem til mig her lige om lidt. Og så laver vi lige vores produkt, som er en video. Ja. Ja. Og så er vi faktisk totalt klar. Og det er det. Stop. Altså. Det er dernede, ja. Okay, i dag er det fredag, og i går, som vi sagde på torsdag videoen, at der ville I hjem til mig og have lavet videoen færdig. Det har vi gjort. Den har vi så lavet færdig til i dag. Ja, det har ja, og så har vi her i dag har vi lavet planchen helt færdig, og vi har afleveret alle tingene, som der skal afleveres. Vi skal til at gøre klar til stand. Ja, vi skal til at lave standen nu her, ja. Og så har vi lavet de sidste finisher, og så er vi faktisk klar til på mandag. Ja, vi skal lige øve lidt. Men vi skal så også lige øve lidt, ja, men ellers så er vi klar.